på straffekast for TTH Holstebro. De har bare lidt vanskeligheder med at score på de der straffekast. Søren Hågen, han har det med at tage på stykker. Bauming afvikler hurtigt. Så hvis man kigger på det fra... Sikker scoring fra Magnus Bramming, udligning 7-7. Men tager meget fordelen af at kunne spille sig selv i en semifinal. Selv kunne afgøre paragraferne. Bramming med udligning. Bramming rigtig god første 35 minutter. Bramming går og scorer på. Det kan være fuldstændig skarp. Han scorer nummer 31. Nu er næsten 4 udspilskampe. Udspils topscorer. Bramming er stadigvæk sikker.